Rotapure er en dansk virksomhed, som udvikler laboratorieudstyr til laboratorier, der arbejder med human biologi. Vi har udviklet det her system, som består af en rotator og forskellige rørholdere, som gør, at du kan håndtere dine prøver i batch. Vi valgte at søge et MADE-demonstrationsprojekt, fordi at vi kunne se, at der var nogle muligheder med 3D-print inden for produktionsmodningen og videreudviklingen af vores design og vores produkter. Af og til så kommer der jo også spørgsmålet af, hvad hvis den nu kunne det her, eller hvad, kan vi ikke lige lave det lidt om? Og der tænkte vi, jamen hvis vi selv skal gøre det hver gang, så bliver det enormt bekosteligt og tidskrævende, og vi har ikke kompetencerne selv til at gøre det meget hurtigere. Så da muligheden opstod i form af MADE demonstrationsprojekt, så tog vi kontakt til MADE og Teknologisk Institut for at høre mere om det. Og det er vi enormt glade for i dag. Det overordnede formål med projektet, det var at identificere, er 3D-print en mulig teknologi for os? Giver det overhovedet mening i Rotapure Lab Instruments i vores produktportefølje at bruge 3D-print? Det var det helt overordnede spørgsmål. Og så selvfølgelig også, jamen kunne vi gøre tingene hurtigere, billigere, smartere? Var der nogle ting, vi ikke havde tænkt over i designprocessen? Og det var der. Og det er jo noget af det, vi har fået ekspertsparring på fra Teknologisk Instituts eksperter. Det har været enormt værdifuldt. Vi har i projektet nået de forventede mål, og faktisk også over. Vi havde en forventning om, at vi kunne kigge på, hvordan vi producerede møllen og racksen, vores rørholdere. Og vi havde måske en forventning om at nå et par enkelte designrunder. Men vi har nået rigtig, rigtig langt. Så vi har faktisk kunne printe langt flere forskellige typer rørholdere, og vi har kommet ud med et helt nyt design, og det havde vi ikke forventet. De erfaringer, vi tager med os fra projektet, er, at vi er blevet meget klogere på, hvad kan vi egentlig med 3D-print. Både i forhold til forskellige typer materialer, men i høj grad i forhold til designsene. De ting, som vi måske troede ville være meget besværlige og komplicerede at lave i forhold til at imødekomme vores kunders behov, har vi fundet ud af er meget nemmere, end vi først havde forventet. Vi har oplevet forløbet i demonstrationsprojektet som enormt professionelt. Helt fra start i vores indledende kontakt med MADE, enormt lydhøre, service-minded, været meget opmærksom på vores problemer og udfordringer, over til samarbejdet med Teknologisk Institut, som fra start af, fra day one, har været meget, meget opmærksom på, hvad var de konkrete udfordringer, vi har, hvordan man kunne løse det, og vi gik lynhurtigt i løsningsmode, hvor de kom med forslag, og mange forskellige forslag, og har taget os i hånden igennem hele processen.